Der var jo nærmest en verden, noget lignende vores egen, men som nærmere gik baglæns i den forstand, at mens i vores verden, der vokser og vokser entropien, altså uorden. Men i den tidligere verden, der skulle uorden være aftaget. Så får vi meget lidt uorden i denne her overgang fra den ene til den anden, som er den effektive Big Bang. Så på den måde, så har vi i stedet for, at uordenen stiger, eller den falder først, og så bagefter denne her Big Bang-lignende situation, så stiger den igen. Men meget tidligere, meget sent i forhold til det her, der er uordenen blevet stor.